Vi har brugt MediaFilm som sparringspartner i forbindelse med, at vi selv skulle til at lave video. Det er vigtigt for vores ledelse og for vores chef, at vi selv kan lave tingene internt, og derfor så ledte vi efter nogen, som kunne hjælpe os. Samarbejdet med MediaFilm har været ganske ukompliceret. Det har været nemt, og det har været i øjenhøjde, og vi har følt, at vi kunne stille de dumme spørgsmål uden helt at blive til grin. Vi er bestemt blevet klogere på, at det er mega svært at lave en video. Det er ikke så nemt, som man lige skulle regne med. Men vi har fået nogle forskellige redskaber, så vi i hvert fald kan komme i gang. Vi vil helt klart anbefale MediaFilm. De er hurtige til at rykke ud med nogle datoer, og tingene ligger nogenlunde tæt på hinanden, så man ikke glemmer det, man lærte sidst. Så sådan et forløb med en periode af forskellige datoer, med forskellige agendaer på dagene, kan klart anbefales. Det har været sjovt, og det har været nemt, og det har været meget lærerigt.